Ja, så er det min tur til at fortælle lidt om syre og baser. En syre er et molekyle, der afgiver en hydrogen. En base er et molekyle, der optager en hydrogen. Eller der kan, altså vil sige, ja, der kan afgive en hydrogen, kan optage en hydrogen. En syre-base-reaktion er således en hydrogenoverførsel. Hvis vi kigger, jeg har lige skrevet sådan en basis, eller bare sådan en skitse af en syre-base-reaktion op, hvor man kan se, at her der har vi syren S1, der så afgiver en hydrogen til basen B2, og så bliver til sin korresponderende base B1, mens at basen B2, som optager en hydrogen, så bliver til sin korresponderende syre S2. Og det med korresponderende syre-basepar, det vender jeg tilbage til senere. En syres styrke det kan defineres ud fra dens reaktion med vand. Jeg har lige skrevet en reaktion om, hvor man har en syre, der reagerer med vand, og bliver til sin korresponderende base, og vand så bliver til oxon. Og man kan simpelthen, ja, hvis vi så bruger ligevægtsloven og sætter vands stofmængdebryg lige med 1, så får vi det her udtryk, hvor at vi har produkterne i tæller og reaktanten i nævneren. Og eftersom at vi sætter vands stofmængdebryg lige 1, så kommer der så kun til at stå syrens stofmængdekoncentration i nævneren. Og det her udtryk KS, eller ligevægtskonstanten, kalder vi så for styrkekonstanten. Og det er så et mål for syrens styrke. Omvendt kan man også gøre med baser. Ja, det vil jeg faktisk ikke. Det er lige godt. Men styrkekonstanten kan være en meget små tal, og det er ret upraktisk, så derfor har man indført styrkeeksponenten. Og styrkeeksponenten, som vi har skrevet her, PKS, defineres som minus 10-tals logaritmen til styrkekonstanten. En stærk syre har en lille PKS-værdi og en lille styrkeeksponent, og en svag syre har en høj styrkeeksponent. Ja. Korresponderende syre-base-par. En stærk syres korresponderende base er svag, mens en svag syres korresponderende base er stærk, og omvendt selvfølgelig. Hvis vi lige kan tage et eksempel, så vil vi kigge på vand, helt almindeligt vand. Vand er en svag syre, og vands korresponderende base er så hydroxid, som er en stærk base. Og vand er desuden en amfolyt, det vil sige at vand både kan være en base og en syre. Fosforsyre er også amfolyt. Ja, og det er også en polyhydroxid, det vil sige, at den kan afgive flere hydroner. Men ja, jeg har lidt travlt, så jeg må hellere gå videre. Fordi her ser vi en graf. Man kan nemlig også lave det her syre-base-titrering. Og her der er der den gule, det er etansyre, og den røde er saltsyre. Etansyre er en svag syre, og saltsyre er en stærk syre. Og her kan vi se, at halvekvivalenspunktet er tegnet ind, og ved halvekvivalenspunktet, der kan vi så finde styrkeeksponenten. Vi ser her, at etansyres omslagspunkt har højere pH-værdi, fordi at når man titrerer en svag syre med en stærk base, begge syrer er titreret med natriumhydroxid, som er en stærk base, 0,1 molar natriumhydroxid, og natriumhydroxid er en stærk base. Men når man titrerer en svag syre med en stærk base, så dannes der et basisk salt, mens når man titrerer en stærk syre med et stærkt salt, så dannes der en neutral salt. Derfor ligger saltsyres omslagspunkt omkring
hvad hedder det, 7, pH 7, pH 7, og det er basisk. Ja, jeg har ikke den tid.